Det næste indslag skal handle om stafet for livet. Det foregår for første gang i Brønderslov. Fredag den 16. lørdag den 17. og søndag den 18. juni. Jeg har to gæster med mig i studiet i den anledning. Det er Henrik Jespersgaard, der er formand og PR-togholder for udvalget. Og Lone Lønbro Jensen, der er næstformand. Velkommen til jer to. Stafet Ejt for livet 2017. Hvad er det for noget? Ja... Stafet for Livet 2017, det er jo egentlig opstået i vores borger 97-100 forening. Og det er det på baggrund af, at jeg personligt deltog forrige år i 2016 i august i Jøringestafetten. Og det gjorde jeg, fordi der er flere i min familie, der er ramt af kraft. Og jeg var også med på et hold, der hed Tim Mikkel deroppe. Og det blev altså en oplevelse, der satte sig rigtig fast i mig. Derfor tog jeg det op på vores møde i borgerforeningen på et bestyrelsesmøde. Og alle var enige om, at, at det var en god idé at prøve at få stafetten for livet til Brønderslev i 2017. Så det arbejdede vi på. Og det er det, der kommer til at foregå i næste weekend. Så man kan sige, det er jo på en lidt kedelig baggrund, der er mange mennesker, der bliver ramt af kraft i, i dagens Danmark. Men vi har også kunne læse blandt andet på radioen hjemmeside 9700.dk her de sidste måneder mange livsbekræftende historier om folk, der har været ramt. Ja, det er rigtigt. Der er heldigvis større og større helbredelseschancer for folk, der bliver ramt af kræft. Men det er jo cirka hver tredje dansker, der, der statistisk set bliver ramt af kræft, og resten siger man så er pårørende. Men selvom der er så mange, der bliver ramt, så stiger helbredelsesprocenten også, fordi man bliver så dygtig i behandlingsøjet. Og Henrik, din baggrund for at være med, hvad er den? Jamen det er, at jeg har deltaget ved stafetten i Aalborg 4 år i træk, hvor jeg har været med i styrgruppen som PR-togholder. Og jeg har selv mistet en svigerfar på grund af lungekræft. Og sidste år der fik min mor livmoderhalskræft heldigvis er hun på den rigtige side og det ser rigtig fornuftigt ud så vi er her alle sammen og vi står alle sammen sammen omkring det her projekt sådan et arrangement som Stafet for Livet foregår ikke kun i Brønderslå men i hele landet, hvad kan det være med til at gøre for at hjælpe blandt andet nogle af de mennesker som, som I har oplevet de kan måske ikke hjælpe så meget, men fremtidige kraft Jamen det er at give håb øh, til dem, der kæmper, øh, og det er også derfor, at stafetten er et 24-timers arrangement. Det er netop fordi, at når man har kraft, så er det 24 timer, man har det. Så det her det handler om at give håb. Det handler også om, at vi kan snakke om det, øh, fordi kraft er også nogle gange et tabu, men vi må gerne øh, stille spørgsmål omkring det og være udfordrende på det. Øh, og det er så det, der kommer til at ske her øh, næste weekend i øh, Rundadendrumparken. Og hvad kommer der til at ske den weekend, udover at der skal løbes i Rundadendrumparken? Ja, stafetten er ikke kun et løb. Der er faktisk to ruter i ronodendoparken. Der er både et for de løbende, og så er der faktisk også for gående, så alle kan egentlig være med. Men ellers er der jo fuld program hele dagen. Der er masser af underholdning fra scenen. Der er blandt andet en fighterrunde. Det er sådan, at hvis man har haft kraft, så er man fighter. Det er dem, vi hylder til stafetten. Og den, dem starter vi med, og, og, hvor de går forrest. Og vi har en fra Tim Mikkel. Mikkel, som er fighter også, som også er med til at åbne åbningsceremonien sammen med Michael Klitgaard. Øh, og og tilmeldte, hvor mange er der tilmeldte på nuværende tidspunkt? Altså, vi har i, øh, lige pt., der er der altså over 700, der har tilmeldt sig som deltagere på stafetten, og det er vi meget overvældet over. Og, og vi har også en formodning om, at der kommer endnu flere her i næste uge, så hvor vi lander, det er vi ikke helt sikre på, men det bliver et højt tal. Du siger, Derover, I er overvældet, hvad har I regnet Ja, Jamen, vi havde øh, nok sat barn ved 500 til at starte med, så det er jo en succes. Og nu er det et nyt arrangement i Brønderslev, men på landsplan er det foregået flere gange. Hvad er egentlig rekorden for sådan et løb? Ved I noget om det? Det er stafetten i Haderslev. Det er faktisk Europas største stafet. De var sidste år 8.500. Det kommer vi nok ikke helt op på, men det skulle vi jo gerne med sigt, når det her begynder at blive større og større og større. Men nu var jeg selv med i styrgruppen ude i Aalborg, der samlede vi 1,1 million ind. Så det handler også om at samle penge ind, men det er ikke kun det, det er også, at øh, vi har fokus på det. Er det her planen, at det skal være en ordentligt tilbagevendende begivenhed? Det er det, ja. Vi har allerede også faktisk sat datoen for 2018, som kommer til at ligge samme weekend. Så jo, det er et, der skal foregå hernede i Rundt den parken fremadrettet i hvert fald. Man har jo kunnet læse, at der er mange hold, der har tilmeldt sig. Det kan være firmaer, det kan være virksomheder, foreninger i en eller anden form. Er det også overraskende for jer, at der er mange, der valgt at gå sammen og lave et arrangement ud af det? Altså det er jo sådan set lidt ligge i konceptet, at man stiller nogle hold. Det kan være et gadehold, det kan være et familiehold, eller et forretningshold, virksomhedshold og alt. Og der er også et åbent hold, hvor dem, der ikke lige har et hold, de kan melde sig sammen med, kan komme og være med og deltage i de 24 timer, sådan helt uforpligtende. Er I på det samme hold eller på forskellige hold? Vi er på forskellige hold, så er der sådan en konkurrence under opsejling måske? Altså formanden har jo udfordret mig på omgang, så det er jo lidt spændende, hvor mange omgange jeg slår ham med, ja, men det, jeg slår ham. Ja, det, det, det tror jeg ikke, hun gør, fordi det, jeg løber hurtigt, ja. så, så jeg, giver den, jeg, jeg skal nok give Lone baghjul i hvert fald. Så hvis man lægger det ligesom lidt mange dage efter, 23 timer måske, man lige mangler det på omgang, så får den fuld gas? Det er <laughs> Hvad tror I, det her det kan være med til at gøre lokalt i Brønderslev Kommune for opmærksomheden omkring den her forfærdelige sygdom, kraft, som jo findes i mange forskellige former? Altså, der bliver jo sat fokus på det, og der bliver mere åbenhed om det. Det er i hvert fald vores håb, at det åbner op for, at man kan tale om kraft, og det skal ikke være tabu. det sætter også Brønderslev på, på landkortet over byer, der gør noget for kraftramte. Det er jo et spændende fundraising, sådan set et af de største fundraisingsprogrammer sådan på verdensplan. Og det er jo altså også formålet med at vi får samlet mest mulige penge ind til forskning, og så vi kan komme den her forfærdelige sygdom til livs. I nævner selv i overrask over, at der er så mange, der har tilmeldt sig. Er det her, udover at være noget godt for kræftsygdommen, er det så også et godt arrangement for Brønderslå By, at der er så mange mennesker, der samles som noget? Ja, helt sikkert. Altså, Vi synes jo, at jo mere man kan bruge øh, parken, og jo mere man kan åbne op, og jo flere der står sammen om sådan noget. Så det er helt fantastisk. Så man, man behøver at være til med hold. Man må også bare komme ned og kigge og høre noget af alt det musik der. Det er helt ganske gratis. Øh, komme ned og få noget godt mad og sådan nogle ting. Så jo, helt sikkert, det kan også være med til at, at skabe noget liv i byen. Øh, så helt sikkert. Og jeres opgave i forbindelse med de her 24 timer, hvad bliver det? Ja, det bliver jo holds sammen på alle de tråde her og få det til at fungere bedst muligt og vi har jo en stor styregruppe, og de har alle sammen øh, gjort et kæmpe stort stykke arbejde så vi er helt sikre på alle opgaver er uddelegeret og ja, vi er sikre på at det bliver en succes, for de har gjort et kæmpe arbejde alle sammen har I og også taget det, værguderne i edde? det har vi, det har vi, vi satser på rigtig godt vær det håber vi i hvert fald jeg vil ønske jer held og lykke med arrangementet, og tak fordi I kom i dag. Tusind, Tusind tak. tak.